Noget af det vigtigste i at skabe god performance, det er, at vi har 100% styr på vores content. Content, der rent faktisk performer, ikke bare videoer, som er ligegyldige og ikke tilpasset de kanaler, hvor det skal bruges. Derfor har vi en fast samarbejdspartner, som hjælper en del af vores kunder med at få produceret højkonverterende videoannoncer, som rent faktisk konverterer, så vi får mest muligt ud af det budget, som det bliver brugt på især Facebook og Instagram. En af de hyppigste udfordringer, som jeg hører med nye potentielle kunder, det er, at de ikke har styr på den her content-del. De har måske selv prøvet at lave lidt forskellige videoer, lidt billeder, men det er ikke rigtig kommet til at virke. Og det synes vi hos Næsten Co er meget ærgerligt, især fordi vi bruger rigtig mange penge på Facebook og Instagram annoncering. Og der er det også bare vigtigt, at vi får mest muligt ud af det. Og det er også derfor, at vi har en fast samarbejdspartner, som hjælper med alle de her dele her, som faktisk også sidder på samme kontor, som vi gør, som også bare gør det markant mere hurtigt og agilt. Hvis der er noget nyt, vi har brug for, jamen så har vi en hel contentbank, vi kan tage udgangspunkt i. Og det er bare det, som der gør, at vi får mest muligt ud af pengene og skaber bedst mulig performance og det bedste udgangspunkt for vores annoncering.